Jeg hedder Henrik Seberg Jensen, og jeg har været 4 år i Cognizant. Jeg er chef for vores konsulentafdeling i Danmark. Jeg har været med i Velkommen Hjem mentorprogrammet, hvor vi har haft samlet 5 igennem indtil videre, og hvor jeg har haft fornøjelsen af at være med på sidelinjen en af dem, og så har haft en selv. Og hvor vi har været glade for, at de alle 5 er kommet videre og fået gode jobs, og har været glade for det forløb sammen med os. Når vi sender unge mennesker ud i skarpe situationer rundt omkring i verden, i Afghanistan eller i Irak, og de så kommer hjem her til Danmark, så mener jeg, at vi som samfund og som professionelle og som mennesker skylder dem, at vi hjælper dem i gang. Så det, at vi rækker ud til nogle af vores kontakter, for at de kan få en god introduktion til mulige jobs, eller til at få bedre forståelse for, hvad deres muligheder er, jamen det mener jeg er et ansvar, som vi har, som vi skal tage på os. Og det gør jeg i hvert fald med glæde, og det har været en god oplevelse for mig også. Jamen jeg vil sige, at da jeg har mødt første gang min mentee her, Frederikke, som jo er en 27-årig veteran, som er kommet tilbage fra udstationeringer i Afghanistan, og hvor hun kommer tilbage med den viden omkring kultur og mennesker, og de forhold, som de lever under dernede, og de situationer, som hun har kunne fortælle om, hun har stået i, jamen, så vil jeg sige, at det er noget, der har givet mig et indblik i også, hvad er det egentlig for nogle mennesker, der kommer ud derfra os. På den gode og på den dårlige side også. Det har selvfølgelig været nogle hårde oplevelser for nogle af dem, men også gode, fordi at en pige som Frederikke her jo er et meget, meget stærkt kort for virksomheder, og jeg ser hende så have en god fremtid foran sig. Og det synes jeg, det får en personlig glæde af, at være med til at hjælpe mennesker, så de kommer videre, og i særdeleshed, hvis de kan bruge nogle af de styrker og kompetencer, som de har fået gennem sådan et ophold. Hvis jeg skulle give et godt råd, jamen så vil jeg sige til veteraner, når de kommer hjem, at de har mere med hjem og i posen, end jeg tror, nogle af dem går egentlig og tænker om dem selv. De har nogle oplevelser og nogle skarpe situationer bagved sig, som er og et ansvar, som jeg tror, de færreste i samme alder, som de kan prale med, eller kan stå med. Og derfor så mener jeg, at de skal ranke ryggen og komme hjem og så sige, ved du hvad, her er vi, det er det her, vi har været ude for, og selvfølgelig kan vi tilbyde dansk erhvervsliv noget. Hvis jeg skal give et godt råd til en ny mentor, jamen, så vil jeg sige, at det er at tage imod den her veteran med åbne arme. For det første, så kan det godt være, at de ikke måske lige har det kompetencesæt, man lige vil sidde og kigge ned i, at man har behov for i sin virksomhed. Men det er det med at få åbnet op for det sæt af kompetencer, som den her soldat har, eller veteran har, og så få det brugt på den rigtige måde. Og det er jo det, som mentorens opgave er. Det er at få det passet ind på den rigtige måde. Fordi det er måske ikke sådan ligefremt, at man bare siger, her er en, og så skal du være analytiker, eller du skal være konsulent, eller hvad du skal være. Det kan være, at det er nogle andre mere menneskelige kompetencer, som man skal prøve at kigge på, og så se, hvor de egentlig passer ind henne, og hvor i ens netværk man kan bruge det.